Med laksefiskeriet for mig, det betyder utrolig meget. Det er det sted, jeg kan slappe allermest af og få mine tanker væk. Og jeg vil sige, det er det sted, jeg kan gøre det allerbedst. Der er bare et eller andet fantastisk, jamen når først du kroger fisken, jamen så sker der bare noget helt vildt i det øjeblik, du mærker, at nu bliver spinderen taget, og den vender, og så starter kampen bare. Og du ved bare, at den fight, den leverer, den er bedre end noget andet. Altså, jeg har jo også andre fisketyper, jeg holder af, men jeg vil sige, at laksefiskeriet, det har virkelig faret et ben under mig. Og det er jo ikke, fordi laksefiskeriet er nemt, så man kan jo sagtens komme til at gå i lang tid, uden at mærke noget, når man går og fisker. Men så er det lige meget, om du så har gået herude i 7 dage, og du ikke har hverken set eller oplevet noget som helst. Fordi når du så får fisken, så er det hele værd. I modsætning til forårsfiskeri, hvor man fisker nedstrøms, så fisker vi opstrøms fra start. Cirka maj måned begynder man at fiske noget opstrøms, så det gør man for at få noget mere fart på sin avn. Stadigvæk personligt, så kan jeg stadig godt lide, at der ikke er alt for meget fart på, så jeg har det meget med. Jeg fisker med en spinder, der ikke vejer så meget, men med et rigtig, rigtig stort blad, så jeg kan få den ned ved at lade den synke. Og så når jeg med det samme sætter den i gang, så kan jeg egentlig bare stille og roligt lade den svæve hen ad bunden. Og det er en måde, som jeg synes har virket rigtig, rigtig godt for mig, og det kan faktisk også være okay at tage de der tværstrøms indimellem. Det er nogle gange det, der gør udfald. Altså, de dage, hvor der ikke er noget, der vil, så er det bare at prøve opstrøms, tværstrøms, nedstrøms det nogle gange. Det er godt nok sjældent, at det fungerer, men det sker da. Så der er ingen tvivl om, at det er svært i dag. Med den her høje sol og varme temperatur. Men vi skal bare finde den ene fisk, der vil noget i dag. Og så kan vi faktisk være heldige, at der måske sker noget. Kommer vi til en af mine favoritpladser i år i hvert fald. Jeg har fået en på 11 kilo her i svinget. Så nu er det ved at være op over, at vi skal til at fange noget, ellers er det godt nok ser det sort ud, så skal vi ikke krydse fingre for, at der snart sker et eller andet. Når man kommer til sådan en sving som det her, sådan en 90 graders sving, så handler det selvfølgelig også om at kende svinget og pladserne, der er her. Men hvis du kommer til et sted, du aldrig har fisket før, og du møder sådan en sving, jamen, så vil jeg altid starte med at fiske inderkanten af svinget, altså der, hvor den er smallest. Fordi at strømmen kommer rundt her, og så bliver strømmen ligesom skubbet over mod, hvor vi står, ikke også? Og det vil sige, at laksen den kan finde strømlæg på kanten af strømskældet. Og det vil så her i det tilfælde her, det vil det være over ved koglaksen langs der, at den formentlig vil stå, hvis der står en laks, så vil den stå derovre i strømlæg. Så lad os prøve, om vi ikke kan stå her. Så skal den, nu lander jeg helt over. Så får jeg spinderen ind under kanten. Lad den gå ned, lad den synke. Sæt den i gang. Nu holder jeg den på kanten derovre. Nu kan jeg sådan holde den rimelig langsomt kørende igennem hele svinget her på indersiden af strømskældet. Ja. Så er den der fandme. Jeg sagde jo nok. Man kunne bare mærke den. Den stod lige. Sådan. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvor vi vil lande den henne. Vi skal nok nødt til at gå op af her. Det bedste, at vi kan her, det er at holde os højt på den. Vi går lige en tur lidt nedstrøms her, ikke også? For den er alt for stor, så jeg kan lande den der. Vi er nødt til at gå. Nej, den kommer ind i åkalderen. Det må den ikke gå derind. Den mister vi den her så. Den får jeg sgu ikke ud hernede fra. Ja, det er godt nok lige spændende nok det her.
Ja. Ja, fin fisk, ikke også? Hvor fanden skal vi få den ind hen? Jeg kan ikke bunde her. Nu skal den ikke gå derhen under. Måske jeg kan komme ned her, det kan jeg sgu nok ikke. Nej, men så skal du i hvert fald hjælpe mig med. Jeg sidder fast der. Fiskeri i dag, det har været rigtig svært, men vi har stadig været så heldige, at vi har fået en rigtig fin laks på 90-95 cm. Det holdt lidt hårdt, og vi startede fiskeriet ud i dag med en sort spinner med guldblad. Det havde ikke den effekt, vi gerne ville, og så tænkte vi, jamen nu skal der noget mere knald på farverne i dag, for vi skal simpelthen, jeg tror ikke på, at der bare er, de skal hisses op. Og så for at ikke bare springe direkte over det orange, så tog vi en sort og en gul spinner, som er også en af mine favoritter sammen med den sorte. Og det var så den vil have i dag. For at se lidt på, hvordan min kast den normalt er bygget op, når jeg skal på fisketur, så har jeg jo nogle favoritfarver og sådan noget, og jeg laver dem jo selv, så man kan sige, at jeg bygger jo lidt efter det, jeg synes er mest effektivt. Og det er der jo en million holdninger om. Nogle svæver jo til gul og rød, og den er der ikke en eneste af i min kasse. Så jeg har 2 typer af spinner, jeg selv bygger, og så har jeg en helt almindelig MIPS 5 spinner, eller MIPS 4 spinner, tror jeg faktisk det er, i min kasse, som jeg altid har med, i tilfælde jeg beslutter mig for, jamen altså, nu vil jeg måske gå lidt mere efter havredderne, eller et eller andet, og så har jeg altid sådan en med. Og nogle dage kan den være sindssygt effektiv også til laks. Først, så har jeg jo flest sorte spinner. Jeg har 2 variationer. Jeg har den her, som er sort med orange inde i, og en orange perle. Så har de alle sammen, stort set alle sammen, guldblad. Fordi det er det, jeg svæver til. Jeg har altid en enkelt med sølvblad med, men det er ikke det, jeg fisker mest med. Og når så det sorte simpelthen bare svigter, og det er overskyet, og vandet der plummer og sådan noget, så har jeg en helt rød med guldblad og en helt orange. Og for at gå en helt anden boldgade, så har jeg en helt grøn. Og de ryger på de dage, hvor jeg tænker, at jeg synes, vandet er meget mørkt, eller at det er meget overskyet, så kan jeg også godt finde på at sætte sådan en der på. Jeg bygger den simpelthen således, at jeg kan binde min kroge i, ikke et helikopterræk, men således at jeg skubber gummiet op på spinneren, så man kommer ind til der, hvor krogen normalt ville have været fastmonteret. Der binder jeg så sådan et lille stykke line her imellem. Og det fungerer rigtig, rigtig godt. Altså jeg har ingen brækstangseffekt, så når først laksen den sidder der, jamen så kan den stort set gøre lige hvad den vil. Altså den kan rotere eller dreje eller gå i alt. Altså den ryger ikke af, og det kunne vi også se i dag med vores laksefight. På trods af at den sad fast i åkanter og sad fast i brinken, jamen den gik ikke af, fordi spinneren egentlig bare havde fri bevægelighed, ikke også? Kaster jeg ud af hænger i bunden, jamen så springer linen, og der skal altså meget til, så springer linen hernede, før at den springer heroppe, og det vil sige, at jeg har stort set altid min spinner med hjem igen. Så det er bare et lille tip, hvis man har lyst til det. Altså, det kan godt være lidt bøvlet, og det er noget, man skal øve sig lidt i, når man skal binde den i, for det må ikke være for langt, det stykke line imellem krog og spinner, fordi så kommer den til at sidde for langt bagud. Og det ønsker jeg ikke. Jeg vil helst have, at den sidder sådan lige. Det længste jeg har, det er lige ved det nederste af gummiet, men jeg vil faktisk helst have, at den sidder sådan lige 1,5 centimeter oven for gummispidsen. Ja, det er sådan. Så har vi lidt været igennem min grejkasse, tænker jeg. Og så tænker jeg, at vi skal prøve, om vi ikke måske kan overlæse en laks mere, eller måske en havørred.